Morten Sørensen, Denmark, Europe. My plates, 15 kilo bar, 1.25 kilo plate, 20 kilo plate, and inside 2.5 kilo plate. Same here, 2.5 kilo plate, 20 kilo plate, and 1.25 kilo. Additional weights, 10 kilos and 2.5 kilos, another 10 kilo, and another 10 kilo plate. And then same goes for the other side. The weights will be added like this. And box height 61 centimeters. 62. Martin, kan du rykke lidt? Nej, det er okay. Skruer du op, Thomas? Godt, Morten! Bedre tempo end sidst. Hold ud! Og load barn, du skal have 1,25 af. 10 og 2,5 på. Og det samme der, ja. Husk din vejrtrækning, mens du loader. Bryst på og løfte. Strakt arme. Skal have strakt arme i dit løft i toppen. I toppen. Skuldrene tilbage. Ja. Super flot. På den igen. Det er lightweight. Kom nu. Hurtigt på boksen. Han har et system. Jeg sagde nemlig det samme. Godt, Morten. Hold ud nu. Super godt tempo, Morten. Er der en, der gider at skrue lidt op? Super, Morten. Så er det load igen. 2,5 af. Og 10 på. Der er kun gået 3 minutter. Det er super godt. Og 1,25 på os, ja. Sådan. Det er stadig let væk. Kom nu, du kan sagtens. Du er ikke engang halvvejs.
Morten. Du er halvvejs i workouten nu. Flot. Rigtig flot. Videre, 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 videre. Hold røven ned lidt længere tid i dit løft. Det kan du sagtens. Halvvejs nu. Kom nu videre, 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 videre. Du kan sagtens, Morten. Kom nu. Hold røven ned lidt længere tid, så du bruger dine ben. Det kan du godt. Kom nu. På den stang. Bryst på, bryst på, bryst på. Så bliver han sur. To en halver. Og på med en 2,5. Du har taget 1,25 af, ikke også? Kan du sagtens. Det ser skide godt ud. Vejrtrækning nu. Udånding. Ja. 1,15. Giv den gas nu. Pres dig selv. Hold røven nede og løfte. På den stang nu. Kom nu, løfte. Pres på. Ja. Kom nu, Morten. 45 sekunder. Giv den gas nu. Du kan trække vejret bagefter.